Så er jeg hjemme igen. Den er lige 10-12. Fik hentet cola. Jeg spiste også en frokostpizza 69. Jeg har en halv en med hjem. Jeg tror stadig, at der er sådan lidt lus. Bare spis videre måske. Så det blev 64 kroner for cola. Når det er sådan 69 kroner, og et små penge, der er for 10. Jeg kan få 10 billige cola og lille. Man kan få, når jeg køber også en ris. Man kan få 10 cola, jeg står på 60 kroner. Og nu holder risen holder sig til, til 23. august, altså ikke næste år, men næste år igen. 23. august 2025. Nå, kan jeg stå, ved du, jeg er nødt til lige at... Jeg er nødt til lige at stille video, okay, mig et eller andet sted. Jeg skal bruge begge mine hænder nu. Så har han sat cola der. Lad os få de her ind. Så skal jeg bare hente mere cola end jord over. Lad os lige vaske hænder. Men nu må lige gøre en ting ad gangen, fordi der er så mange 200 forskellige bevægelser, jeg skal stå og lave søvnbukken, når jeg kommer ind ad døren. Jeg skal også tage tøjet. Lad os starte med at tage tøjet ind. Lad os starte med at få jakken af. Over 100 forskellige bevægelser, jeg skal gå og lave. Så er det sådan, man skal. Det er ikke altid tænkt, det er det samme, man skal hele tiden. Skal man have sko og jakkesæt, taske, pakke ud. Jeg fik tømt skraldeposer. Så jeg tror stadig, det er det lunkende, de der pizzaer der. Så lad os bare spise videre. Så sådan en der. Sådan en her kan altså også koste måske 5 kroner eller sådan noget. Det koster altså også penge sådan en. Pizzabark kan også koste, sådan en pizzabark på tryk kan også nærmest koste 10 kroner på. Sådan en papbark, som putter pizza i. Så hvis man spiser sådan en frokostpizza til 69, og lige spørger, om man har sådan en pizzabark. Det er jo lige deres, det er deres fortjeneste, der ryger på det. Lad os lige spise. Vi skal også betale timeløn og husleje, så. Så er det så 69 for en frokostpizza. Det kostede engang 40 kroner for 10 år siden. Så. Da jeg boede her, kunne man få frokostpizza til 40, tror jeg. Men det er også rigtig gode, det sådan italienske pizza.
rar mad, og lidt fjollet, og... Ej, det er fjollet, jeg bruger det. Jeg har 400 kroner. Jeg har købt 10 cola til 65 kroner og så. Men jeg kæmpte jo... Jeg gemte 1000 kroner og 2000 af min førtidspension, men det er jo urealistisk. Urealistisk. Jeg kan klare en hel måned for 1000 kroner og så. Jeg kommer ikke ud og spiser. Jeg kommer ikke ud og spiser og rejser eller andet. Så er det gå og seng og se Star Trek. Så drik noget mere cola. Nu har vi cola. Jeg skal også skifte bukser sådan. Så helt til august 2025. Så jeg holder lige øje med. Står august 2025 der. Så hvis man køber 10 kilo af det der, 160 kroner, så holder det altså lang tid. Og jeg tror bare, jeg skal lige slå en knude på. Så jeg har masser af ris og sådan noget. Nu er så bare et kilo mere. Lad os lægge det op. Jeg skal lige bruge 10 minutter mere til at spise og komme ind ad døren og andet.
Men nu er der 5 cola. Lige for den taske væk. Så jeg har altid 2 plastikposer, når jeg køber. Godt være 2 cola i sådan en lidt styr, men ikke mere end det. Det er jo 4 kilo. Godt er 4 kilo cola på mit styr, og så 3 i min rygsæk. Men det var det, jeg fik rundt. Jeg må få ned i halsen. Jeg siger, det var det, jeg fik ondt i ryggen af. Jeg var nede i Lidl og hente 50 liter cola en gang. Jeg kørte 5 gange frem og tilbage med 5 cola. 10 kilo gange, det er det, jeg fik ondt i ryggen så helst. Jeg vil ikke kende mere end 2-3 cola gange på grund af min ryg. Så skal vi have bukser, ikke? Hvad er der sikkervis nu om 1 minut? Jeg har sådan set, jeg tager mine sokker af også. De tror bare, jeg bare går i seng igen. I seng og se Star Trek, jeg må lave noget andet på YouTube. Så kunne jeg lave video i morgen. Kan lave video i morgen om... Svævdyr ikke lige nu, jeg er træt i dag. Så jeg tænder TV-avisen.